Velkommen til Unibet TV. I dag skal vi snakke lidt om Premier League, fordi vi nærmer os jo en rigtig, rigtig spændende afslutning i Premier League. Tre, måske endda fire hold bejler om titlen lige nu. Morten, hvordan ser det ud? Kan vi tage Liverpool med i ligningen om mesterskabsfavoritter? Ja, det kan vi jo godt, hvis vi skal kigge på den aktuelle form, og så vi skal se på deres offensiv, så er det jo det mest potente offensiv i Premier League. Så ud fra det kriterium, så vil jeg sige ja. Men nu har jeg været med så længe, at jeg godt ved, at det er meget fint at have en god offensiv, men de store mesterskaber, de store ligaer, det bliver altså vundet af de hold, der har den stærkeste defensiv. Per, hvis vi lige kigger på os, som de er sådan i øjeblikket for vinderne af Premier League, hvor mange hold er der sådan reelt set i spil? 2+2. Der er de to store favoritter, som ligger med odds omkring 2,30-2,5, som selvfølgelig er Chelsea og City. Og så er der de to, der kommer sådan helsende som underdogs bagefter, Arsenal og Liverpool, begge med omkring odds 8. Så lige nu et tomandskapløb hos bookmakerne? Ja, men jeg vil stadigvæk sige 2+2, fordi man kan argumentere mod, hvor er værdien i at spille på enten City eller Chelsea som mester til det odds. Hvis det var mine penge, så ville jeg nok hellere sætte dem på en af dem, som gav odds 8 lige i øjeblikket. Morten, hvad hælder du selv til? Hvem tror du ender med trofæet, når vi når til maj måned? Jamen, jeg tror simpelthen ikke, at Liverpool og Arsenal kan gøre det, så derfor, uanset hvad oddset var, så vil jeg ikke spille på dem. Jeg har hele vejen igennem troet fuldt og fast på, at Manchester City vil gøre det, og det gør jeg egentlig stadigvæk. Altså, jeg synes, når Manchester City folder sig ud, så synes jeg, at de har et helt, helt uhyggeligt hold. Altså, der hvor min tvivl ligger omkring Manchester City, det er, hvis de havde én forsvarsspiller, central forsvarsspiller, der var lige så god som Vincent Kompany, så ville jeg slet ikke være i tvivl. Så ville jeg spille store penge på et odds over to. Men det har de bare ikke, og det er deres frygtelige akilleshæl for Manchester City. Men jeg har set Manchester City myrde Manchester United, jeg har set Manchester City myrde Arsenal, og jeg tror, de går hele vejen med. Jeg tror, de bliver presset af Chelsea. Jeg tror ikke, Arsenal eller Liverpool i den sidste ende kan holde ved. Tæller det også til Citys fordel, at de formentlig er færdige med Champions League-fodbold? Ja, det synes jeg, så er faktisk er lidt en myte, det der. Fordi man snakker meget om, at det er så stor en fordel for Liverpool, at de ikke spiller at de er røget tidligt ud af de engelske pokalturneringer og ikke spiller i Europa. Men problemet for Liverpool er jo alle de her spillere, som er sådan lige rundt om stamformationen. Jeg tror, der er mange Liverpool-fans, der har siddet i nogle kampe og tænkt, hold fast, en dårlig bænk, vi har. Jeg synes også, Liverpools bænk er dårlig. Men den bliver også endnu dårligere ved, at Iago Aspas, Luis Alberto, de spiller jo aldrig. Fordi de har ikke nogen af de her kampe, hvor du ser Manchester Citys marginalspillere. De får simpelthen langt flere spilleminutter. Chelsea's det samme, fordi de har bare haft flere kampe. Så jeg køber ikke bare umiddelbart den der med, at det er så stor en fordel ikke at spille i mange turneringer. Hvis vi kigger på den anden ende af tabellen, der er også nogen, der skal ud af ligaen, og Fulham og Cardiff er vel nogle af de største favoritter. Eller hvordan ligger det der? Det er tæt dernede, der er ikke mange. Får man enkelt sejr, så kan man jo nærmest rykke 6-7 pladser frem. Altså jeg vil sige, omkring mesterskabskampen, der føler jeg mig nogenlunde sikker. Omkring nedrykningskampen, der vil jeg sige, at jeg kunne næsten lige så godt tage nogle terninger. Jeg synes, det er helt fordi det er bare én. Det er én kamp, der skal vende det hele, og det er jo altså dem der virkelig kender til fodbold, de finder den ultimative spænding, det er jo i bunden, fordi om du bliver etter eller toer, jeg ved godt at fordi involveret hold, der er der stor forskel, men det er jo ikke noget der truer klubbens eksistens, men om du bliver 17 eller 18 i Premier League, det betyder simpelthen alt for din klub, fordi hvis du bliver nummer 18 og rykker ud af Premier League, du kan ryge direkte ud i glemslen. Og derfor er de også så desperate, men det der rigtig giver dig mening at kigge på dem, hvis formkurve i øjeblikket ikke er særlig god. Men altså, havde vi kigget for en måned siden, så havde vi spottet West Ham og sagt, hov, hvad er der nu med dem? Så har de vundet 4 kampe i træk, og nu er de den bedste halvdel. Ja, for et par måneder siden, der havde vi sagt Crystal Palace, ikke? De var helt sikkert. Ja. Men hvordan er favoritterne i gåsøjne til at forlade Premier League? Ja, lige nu er det Cardiff. Så i dag er det Cardiff, men i morgen, så kan det være Fulham. Er det mere Cardiff end Fulham? Lige nu er det mere Cardiff end Fulham. Det er jo selvfølgelig på grund af Felix-effekten. Ja. Fordi nu kommer der en, der ved, hvordan man redder klubber nede i bunden. Og svinger pisken, eller rettere sagt i Felix' tilfælde, han kommer med 2 store medicinbolde. Og så nu skal der trænes igennem. Så det er i det øjeblik, Vincent Tan, han sagde, så er det farvel Solskjær, vi henter en tysker ind. Så vil det ændre oddset.
Nej, fordi der er ingen som Felix eller Kvelix, som de kalder ham i Tyskland. Altså, jeg ved, det er den tidligere norske landsholdsspiller Jan Åge Fjørtoft. Jeg ved godt, hans klubbe. Han på et tidspunkt sagt, jeg er ikke sikker på, om Felix Magath kunne have reddet Titanic, men de overlevende ville have været i fantastisk fysisk form. Men altså, det her bundræs, vi har set, at Cardiff har skiftet træner og hentet nogle nye folk ind, og det har så måske ikke haft den effekt, som de havde håbet på, men altså, hvor meget skal der til i de sidste kampe? Der er selvfølgelig nogle indbyrdes kampe. Det er jo nærmest lige ved at vide for nogle af de klubber her. Kan man nøjes med at vinde måske to af de rigtige kampe, og så redde livet? Det bliver nok lige lovligt, men det kan godt give mening at gå ind og begynde at kigge på spilleprogrammet nu. Fordi når vi er i en tidligere fase af turneringen, så giver det jo ikke rigtig for alvor mening. Men nu her, for eksempel, så havde vi en spillerunde nu her, hvor Crystal Palace føler egentlig, at de spiller en god kamp. Jeg tror også, Stoke føler, at de gør. Men de taber alligevel, fordi de er oppe med Crystal Palace mod Manchester United, Stoke mod Manchester City. Der er alligevel så stor, selvom man siger, at Premier League er sådan en turnering, hvor alle kan slå alle, der er så stor forskel på de øverste og på de nederste, at 9 ud af 10 gange vil de øverste vinde. Så hvis du kan spotte et eller andet bundhold, som har overstået kampene mod de fleste af de store hold, så kunne der godt ligge noget i at sige, okay, så bliver det i hvert fald ikke dem, der rykker ud. Og omvendt, uden at man går på banen for at tabe, så er der måske nogle kampe, hvor et bundhold siger, nu møder vi altså City, vi møder Chelsea, så er det ikke her, vi skal bruge ham. Nej, og der, hvor man jo for alvor skal gå ind og spotte, det er jo, når vi kommer sent hen i turneringen, hvor der er sådan nogle hold, altså Newcastle og Southampton ligger i sådan et vakuum, sådan et ingenmandsland, og selvom de vil selvfølgelig gerne vinde deres fodboldkampe, så mangler de måske det allersidste incitament i nogle af de her kampe, hvor man siger, okay, det handler om at blive nummer 8 eller nummer 9. Hvis de så spiller mod nogle hold, hvor det handler om liv eller død, så kan det godt udligne en kvalitetsforskel. Er det man skal her? Ind og kigge på slutprogrammerne for de her bundhold og se, hvor er det, hvem har måske den letteste vej til at skrave de der, om det så er 9 ja. Eller 12 eller 14 point sammen? Det er helt klart der, at man skal kigge efter det, fordi du kan da ikke lave flere handler. Og så må man så kigge på, hvem er det, der har fået, hvem har på nuværende tidspunkt erkendt, at vi er i nedrykningsfare. Og det må man så sige, at det har Shahid Khan, som ejer Fulham, det har han i den grad gjort nu ved at hente, Felix Magath er den første tyske manager, der kommer til Premier League. Og han er kendt som en feuerwehrmann, altså en, der virkelig kan redde de klubber, når de virkelig gælder. Og derfor så tror jeg ikke, at Fulham de rykker ned. Nærmest uanset, hvordan deres kampprogram det er. Fordi de har på det her tidspunkt erkendt, at det er, nu brænder lokummet. Og så henter vi en, der er i stand til at redde os. Så kan man kigge på nogle af de andre hold og så spørge, hvornår når I til den erkendelse? Fordi og det er de klubber, som allerede har skiftet manager. Og det er nok en af grundene til, at Cardiff er vores øverste dumpefavorit i øjeblikket. Fordi de har lavet managerskiftet, og det er jo ikke ligefrem blevet bedre. Kan der komme flere manager-trænerfyringer i Premier League, inden sæsonen slutter? Ja, det kan der godt. Der er trods alt 11 spillerunder tilbage, ikke? Så det, vi er ikke nået til det punkt, hvor klubberne siger, nu må det briste eller bære. Jeg kunne godt se, altså Fulham er jo et godt eksempel, for at sige, de har ligesom sagt, okay, jol, det gik ikke. Så var der kommet Møllenstedt i, men alligevel så siger de, fordi det betyder så sindssygt meget at undgå nedrykning, så siger de, vi er nødt til at prøve en gang mere. Det bliver dyrt, fordi Møllenstedt og hans folk, de skal jo have løn fortsat, og Magath og hans folk skal have løn, men det er bare så meget dyrere. Men det er klart, hvis budgettet er en lille milliard, det koster, som vi hører. Jamen, det er jo lige præcis det. Det er jo lige præcis det, så jeg kunne jo godt se, altså nogle af dem, jeg kigger på, det er for eksempel Cardiff, også vi ved, de har en kolerisk ejer. Det kan sagtens være, han siger, Ole Gunnar Solskjær, kigger lige på resultaterne. Duer ikke. Væk. Jeg kunne også godt se en klub som West Bromwich. Der er jo det her med England, at der er jo nogle managers, som man siger, de ved, hvad det handler om. Sam Allardyce, Tony Pulis, Steve Bruce. Dem har man ved godt i England. De kan deres métier. Det er ikke det, man er bekymret for. Men, og så er der de her Ole Gunnar Solskjær, jamen den lille babyface assassin der, kan han være manager for sådan et hold? Pepe Mel, som West Bromwich har hentet ind, et ukendt navn fra Spanien. Altså der, og der kan godt komme den her tvivl, de har jo ikke vundet endnu under Pepe Mel i 6 kampe, hvor klubberne kommer i tvivl, jamen er det overhovedet den rigtige mand, kan han sin métier? Og hvis den følelse breder sig i bestyrelseslokalet, så er der ikke ret langt til at gå ned i managerlokalet. Så vi skal have Ove Christensen-type ind i nogle af de der bundhold der? Som... Altså jeg kalder jo Tony Pulis for Premier League svar på Ove Christensen her i weekenden. Ikke? Det er jo sådan en meget udbredt holdning i England. Altså, der er nogen af de der, Felix Magath, for dem der følger tysk fodbold meget, ved jo, der er bare nogen, der har specialiseret sig i det her. Det er jo så ikke altid, det lykkes, men der er bare nogen, som virkelig bare siger, den her opgave, det handler om 11
kampe, og de skal bare vindes, og det er fuldstændig ligegyldigt med possession og pasningsprocent og så videre. Vi skal bare have et mål mere end de andre op på måltavlen, når kampen er forbi. Altså, jeg kigger sådan lidt på, hvem det er, der ejer nogle af de her klubber, ja, og hvor dybe præcis lommer de har. Og altså Shahid Khan, som købte Fulham af Mohamed Al-Fayed, han har meget dybe lommer og ejer også en fodboldklub i NFL. Er en mand med et par milliarder på bankbogen. Han kan godt tåle, som han nu også har gjort med at smide Møllensten ud og så hente Felix Magath. Det er også det her med, hvis de er fra en kultur med en kort lunde, ikke? Ja. Altså, og det er der jo mange af de udenlandske, ja, managers. Abramovic i Chelsea. Altså, hvis det ikke fungerer, så skifter han ham bare ud. Og han tænker, det er fordi, jeg gør jo noget. Han synes jo ikke, at det er fedt nødvendigvis, at Arsenal har beholdt Arsene Wenger i alle de år. Fordi han kigger over på, hvor mange titler han vundet. Abramovic fatter jo ikke, at Arsene Wenger kan have været i Arsenal i alle de her år. Han forstår det simpelthen ikke. Nej, og lige præcis, og så Vincent Tanner er jo et godt eksempel, ikke? Fordi ja, ja, en mand med 1,5 milliarder dollars på bankbogen, ikke? Jamen altså, at skulle betale nogle millioner til Ole Gunnar Solskjaer, hans, det er lige... Ja, hvis man sætter sig ind i hans tanke, hvorfor skulle han ikke gøre det, hvis han føler, det er det, der skal til? Men Per, der er, jeg ved, man selvfølgelig kan man spille på kommende trænerføringer, men hvem er favoritter til at ryge i forhold til? Ja, det er faktisk, lige nu er det faktisk en, som vi slet ikke har snakket om. Nemlig Houghton i Norwich. Jamen, han har lige vundet. Han har lige vundet weekenden. Og mere skal der jo ikke til. Altså, jeg tænker lidt på, men det bliver nok først til sommer eventuelt, Alan Pardew, fordi Newcastle er jo ikke i nød, og det er jo også det her, der gør. Og det er jo derfor et enkelt nederlag, og så den her forbistrede nedrykningsstreg. Altså, det kan jo for bestyrelsesmedlemmer kan jo besvime ved synet af deres egen klub under en nedrykningsstreg. Ikke? Og så det betyder, det er der meget symbolik i. Og så er der det her med, fordi Pardew op i Newcastle, det fungerer ikke ret godt. Han har købt dårligt ind, eller Joe Kinney i samarbejde med Joe Kinney, men der er bare en masse ting, der ikke fungerer ret godt op i Newcastle. Men de er bare ikke i nedrykningsfare. Altså, de kan lige så godt sige, okay, lad os vente til sommer, hvor trænermarkedet jo er meget, meget bredere, der er mange flere navne i spil. Så jeg har sådan lidt sympati for Chris Hughton. Det er to sæsoner efterhånden, hvor han nærmest har. Det er lige for at være eneste kamp, at man siger, hvis ikke han får noget i den her kamp, så bliver han fyret. Men på et eller andet tidspunkt, så løber kreditten jo selvfølgelig. Ja, selvfølgelig gør det, men man kan sætte sin lid til, at en af ejerne af Norwich, det er hende, den berømte tv-kok. Det er Leia Smith. Nemlig. Fantastisk kvinde. Det er jo mange kogebøger, hun har solgt. 21 millioner. 21. Ja, så bliver man rig. Men Per, jeg ved også, du sagde, at der var også faktisk en ret stor favorit på, at der ikke blev fyret flere manager i den her sæson. Ja, det er lige øjeblikket, at der ikke ryger flere. Det er så spil nummer to. Det er så næsten det samme som... Okay, det er selvfølgelig interessant, fordi vi er jo sent. Ja. Det er jo det her, hvis... Jeg vil tro, der kommer en trænerfyring mere. Men altså, så skal det nærmest være Ole Gunnar, fordi han er nummer tre på listen. Han er nummer tre på listen. Og hvad kan man egentlig få for en mand, som har været ansat i 2 måneder? Ingen gang? Nej, ja, indtil videre sådan 7-8 gange pengene. Men det er også, det falder jo nok i takt med, at altså, så lang tid, der bliver ved med at bonge 0 point ind på kontoen runde efter runde. Ja, så det kan være, at Tant han selv har spillet lidt på den der, så har han jo råd til at fyre ham. Indtil det er umuligt i tilfælde, Vincent Tant. Men altså, vi kommer ikke så meget klogere på, hvem der ryger ud. Nej, det går vi ikke. Vi skal. Jeg tror, Fulham ryger. Jeg tror, deres spillertrup er simpelthen for mærkværdigt sammensat. Det er jo også noget af det, som man må leve med, når man har tre forskellige managers, som kigger på tingene. Martin Jol har kunne købe ind på en måde, Møllensten har hentet spillere, og så lige pludselig en tredje mand, der skal redde, eller der skal forsøge at redde det. Jeg tror, Fulham ryger ud, og jeg tror også, Cardiff ryger ud. Jeg tror, de er for dårlige. Den sidste er jeg i tvivl om, men jeg hælder nok i virkeligheden mere og mere til West Bromwich Albion. De skulle ikke have fyret Steve Clark. Et bud fra Morten Bruun på, hvordan Premier League måske slutter. Altså favorit til mesterskabet Manchester City, og så de tre hold, vi netop har hørt, til at rykke ud. Og så må vi se, om der kommer flere trænerføringer, meget mere Premier League-snak. Det kan man blive ved med i timevideo og snakke om det her. Det gør du også hver uge, Morten. Hvis du har lyst til at spille på noget af det, så hop ind på unibet.dk som altid, og vi snakker videre om fodboldkampe og meget andet her på Unibet TV. Find os via Facebook.